Velkommen til Dansk Spagdesign. Så er vi klar til at rense spag. Inden du renser spag, er det vigtigt, at du afmonterer dit filter. Du kan også eventuelt fjerne dine nakkestøtter, så du passer på dem. Pipe cleaner tømmes direkte i vandet. Når først det er i vandet, må du ikke længere bade i det. Pipe cleaner skal blandes godt rundt for at være mest effektiv. Det gør du ved at tænde på dine jets. På den måde så kommer du ud i rørene og renser dem. Når der er pipe cleaner i vandet og pumperne er tændt, skummer det godt. Og det gør ikke noget, det er meningen. Det må gerne blive beskidt, og det må gerne blive tykt. Men husk at holde øje, så det ikke skummer over. Når du lukker vandet ud, er det en god idé at skylle efter med det samme, så det snavsede skum ikke sætter sig fast. Du kan eventuelt også benytte en blød klud eller svamp til at tage skummet med. Når din spag er tømt for snavset vand, kan du fylde den op igen til lige over sædehøjde. På den måde så får du renset rørene ud for det sidste snavsede vand. Når det sidste snavsede vand er ude, er du klar til at fylde rent vand i din spag. Rigtig god fornøjelse.